afsnit af Windenbø-naboerne, der skal vi blandt andet kigge på nogle af de præferencer, som de her simmer har. Og Uline, hun er faktisk begyndt at plante lidt ude i sin have. Hun besluttede sig for, at den der kava-rod, hun fandt sidste gang, den kunne hun godt tænke sig at plante ude i haven. Hun ved ikke så meget om det der med havebrug, så til at starte med, så glemmer hun at vande den og sådan noget, fordi hun bliver faktisk ret sulten af at rode i jorden. Sådan kan det godt være, når man skal, plante ting i haven og fjerne ukrudt og sådan nogle ting, så kan man altså godt blive en lille smule sulten, og det blev Uline også. Men som I kan se, så har hun altså fået denne her havefærdighed nu, og det er jo altså en rigtig, rigtig god ting. Hun sidder ellers sådan lige og tænker over, hvad hun egentlig skal lave i dag, hvad dagen den skal bruges på. Hun vil selvfølgelig rigtig, rigtig gerne have strikket en masse, fordi strik, det er jo noget af det, som Uline, hun går rigtig, rigtig meget op i. Hun har faktisk også været så heldig i forhold til det her med det her strik, at hun jo har fået sat noget til salg på Plopsy. Det ved jeg ikke, om I kan huske, at vi gjorde sidste gang, men det skal vi jo også kigge lidt nærmere på, hvordan det egentlig er gået med det. Og så fik Krevit lige Uline til at vande den her plante, fordi det kan jo ikke hjælpe noget, at hun går og glemmer det. Og her kan I se, at den her hat, hun satte sig selv på Plopsy, den er der rent faktisk en, der gerne vil købe. Og det finder man altså ned i inventarlisten, og så kan man klikke på det og sige, at man gerne vil sælge det på Plopsy, og så sender man det afsted. Så det fungerer sådan nærmest ligesom noget internethandel. Og Uline, hun tjener faktisk ret godt på den der hat der, så hun kan nemt gå i gang med at strikke en mere. På et tidspunkt, der ville det være rigtig fedt, hvis Uline, hun begyndte at kunne donere hatte og sådan noget til velgørenhed. Men på nuværende tidspunkt, der er det altså ikke noget, hun kan. Vi arbejder til gengæld rigtig, rigtig meget på at prøve at se, om vi kan få hende op i denne her, der hedder strikkeriets dronning. For en af de ting, Krevit har bestemt i forhold til Uline, det er, at vi skal prøve at se, om vi kan fuldføre en stræben med hende. Det er ikke sikkert, at vi kommer til det med alle simmerne her i serien. Det kan også godt være, at der er en del af dem, som vi sådan primært spiller på, i forhold til at få handlingen til at fungere. Men lige præcis her ved Uline, der har Krevit aldrig prøvet at få en op i fuld i den der strikkeriets dronning, på nær på en stream, hun lavede lige da pakken den kom frem, og hun spillede i, det ved jeg ikke, mange timer for at få det til at ske. Men ellers så sidder Uline jo altså her og strikker og får sin strikkefærdighed til at stige mere og mere, og det lykkedes hende også at opnå nogle af de ting, der er under denne her milepæl, eller de her milepæle i strikkeriets dronning, sådan at der kommer til at være flere og flere ting af dem, som hun har opfyldt. Uline, hun erhverver sig jo som regel ved det her med at lave forskellige småjobs, og det skal hun også, når morgenen den kommer. Men man kan først melde sig til de der jobs næste morgen igen, så man kan ikke bare tage en masse af de her forskellige jobs, og så tænke, at så kommer det hele nok til at gå. Så da Uline kommer op, så er det faktisk det første, hun gør. Hun spiser ikke engang morgenmad, hun ringer med det samme og finder ud af, hvilket job hun kunne komme til at lave. Og der er altså flere forskellige jobs her, man kan lave, og et af dem, det er denne her personlighed, som skal have flyttet nogle ting. Det er den, der står herovre til højre øverst. Han skal have flyttet nogle ting, men har åbenbart en negle, der gør, at han ikke rigtig kan flytte det. Det kan også være, at det er en kvinde, men de bare har valgt at afbilde en mand på billedet. Det ved jeg faktisk ikke. Men jeg forestiller mig jo, at Uline, hun er jo ikke sådan en, der er bange for at tage fat, så derfor så kan vi sagtens sætte hende ud på det her flyttejob. Og det vil altså sige, at vi bare siger ja tak til at tage det her arbejde, og så sker der jo det, at Uline bliver hentet på et tidspunkt og kommer ned i et rabbit hole i forhold til det. Det er først søndag kl. 12, at det her job det starter, så hun skal selvfølgelig lave noget indtil da. Og der kunne vi jo lige kigge på det her strikkeri igen, fordi de her sokker, dem er Uline rent faktisk i stand til at strikke på nuværende tidspunkt, så det skal hun selvfølgelig have lov til. Hun nyder rigtig meget det her med at sidde og strikke i sin sofa, og vi må se, om ikke hun kan komme til at donere ting til velgørenhed på et tidspunkt. Hun er sådan en simmer, der sagtens kunne gå op i det her med at donere til velgørenhed. Hun får altså strikket en hel del, og så lige pludselig så er klokken så mange, at hun skal på arbejde, og så tager hun egentlig bare afsted på det her arbejde. Og det er jo sådan set meget godt. Og da hun kommer hjem, så er der faktisk kommet en tilbagemelding på hendes strikketrøje. Der er en, der er blevet rigtig, rigtig glad for den hue der, som næsten ikke engang krassede. Og så er det jo bare strikketid. Jobbet, hun havde, det her minijob, det var de meget glade ved, det hun havde lavet. Så det fik hun en del penge for. Også selvom det tog hele dagen, så var det stadigvæk et rigtig, rigtig fint job, hun havde udført. Så det var jo bare super, super dejligt. Og så er spørgsmålet jo, hvor langt Uline hun er med det her. Hun er faktisk kommet rimelig langt. Det her med at strikke i 5 timer, det har hun snart opfyldt. Så jeg tror faktisk godt, at Krevit kan lave det sådan, at hun kan komme til at opfylde denne her stræben her. Det ville i hvert fald være rigtig, rigtig dejligt, hvis hun kunne det. Der er sådan set ikke så meget at gøre, end bare at strikke og strikke og strikke og strikke. Og
jo mere færdighed hun får, jo bedre bliver hun til det. Og så vil det bare være fedt, hvis hun kunne give strikkegaver væk. Der er noget med, at hvis man giver en sweater til nogen, som man har strikket, så kan man faktisk blive rigtig meget uvenner. Men da det banker på døren, så tænker Kreia Hvidt, at det er tid til at forlade Uline, så kan hun lige få lov til at sidde lidt alene sammen med Tanja Tinker, som er kommet på besøg. Imens så kunne vi jo eventuelt tage over til Naya og Nox og se, hvordan det går over hos dem i dag. Det er nemlig sådan, at der er faktisk et loppemarked i byen, og Naya hun vil rigtig, rigtig gerne til det loppemarked, så hun sælger en masse peberfrugter, som hun har fået høstet ud i haven for at komme til, og hvad hedder det, komme til det her i loppemarked. At sidde på sin knæ blandt orme og ukrudt, nej tak, nej, jeg har simpelthen bare ikke grønne fingre, er det på tide at erkende, at hun afskyr havebrug. Altså, Naja, hun var jo meget sådan, hun kom jo fra det her rigmandsliv, og kom sådan til et liv, hvor hun skulle lære at klare sig selv. Jeg ved ikke, om I har set den video, ellers så kan I se det i starten af Naja Blossom i Skønt og Grønt-serien. Og der begynder hun jo på det her havebrug, fordi hun ligesom gerne vil være selvforsørgende og alle de her andre ting. Men ved I hvad, jeg tror faktisk, at Naja er nået til et sted i sit liv, hvor hun egentlig gerne vil satse på butikken, og hvor hun godt vil være sådan lidt mere venindekendt-agtig igen også. Så jeg synes faktisk, vi skal sige ja til det her med, at hun i virkeligheden ikke kan lide det her havebrug. Og så kan det jo være, at Nox han kan komme til at være den, der passer haven. Og så var det jo altså det her med, at Naja hun skulle ind til det her loppemarked her. Og må ikke lige, hun skal have nogen med. Det kunne fx være Tanja Tinker, det kunne være Sara, vi tog med. Det tror jeg er altså en rigtig god idé at tage de der to piger med. Så må vi lige se, om ikke vi kan komme ind til det der loppemarked. Jeg tror ikke, der er andre. Altså, jeg synes ikke, Misui skal med denne her gang. Og her kan vi jo altså se denne her beskrivelse af, hvad det er, man skal på det her loppemarked. Og der er jo desværre sket det, at imens Kreia Hvidt fik jer til at læse op på alt det her med loppemarkedet, ja, så har pigerne faktisk shoppet. Så det vi får at se af det her loppemarked, det er, at de hører lidt god musik og giver lidt drikkepenge. Og så er det bare blevet sådan med de her piger, at de er faktisk rigtig meget veninder. Og tror I ikke, at Tanja Tinker, hun kunne være en vej ind? Hun er jo venner både med Naja og med Uline, så måske kan vi få Uline til at blive en del af den her pigeklub. Det må vi altså håbe. Og de hygger sig rigtig meget med alle mulige forskellige ting, og en af de ting, de godt kan lide at lave sammen, det er sådan skøre ting, spontane ting, som de bare lige finder på. Og her er basket altså en af de ting, de har fundet på i dag. Drengene, de er der ikke, og de behøver ikke at tænke på, om der er nogen, der skyder mega hårdt, eller om der er nogen, der sådan blærer sig alt for meget. De kan bare tage det stille og roligt og lære sådan i deres eget tempo, hvordan det her i basketball, det fungerer. Det er ikke dem alle sammen, der sådan har spillet specielt meget basket. Og der er jo rigtig stor forskel på, hvordan deres sådan fitnessniveau det er. Sara, hun får for eksempel denne her besked op. Sikke et sus, den pumpe adrenalin giver Sara en fantastisk følelse i kroppen. Burde hun at bruge sine skarp markerede arme til at omfavne det faktum, at hun godt kan lide fitness? Det tror jeg, hun skal. Altså, det er en af de ting, som hende og Axel har til fælles. Så lad os bare sige ja tak til, at Sara hun har den her præference, hvor hun rigtig, rigtig godt kan lide fitness. Og så kan pigerne jo ellers få lov til at øve sig lidt videre på de her fitnessfærdigheder, indtil det bliver tid til, at de skal tage hjem. Jeg tror, at simmerne, de har sådan en magisk taske et eller andet sted, sådan helt Harry Potter-agtig eller et eller andet, for jeg kan slet ikke se alle de ting, de har købt, men det er faktisk sådan, at Naja har shoppet. Og Nox, han har også været i gang derhjemme. Jeg ved ikke, om I lige så, der er blevet malet inde i soveværelset, og der er også blevet lagt trægulv her ovenpå, så han har rigtig gjort noget for at forkæle Naja, mens hun ikke var hjemme. De to borde, der stod inde i soveværelset, det er et par borde, som Naja, hun har købt på loppemarkedet, så hun købte det her spisebord med 6 stole også. Og hvordan hun har slæbt alt det hjem, det ved jeg sådan set ikke. Der er også en lille skænk herovre, hun har købt. Og der har hun også købt sådan en lille nipstingsvase til. Faktisk har hun købt et par nipsting, også den vase, der står på sofabordet, og så denne her lille mælkejunge herovre. Sara og Axel, kan vide, hvad de laver i dag? Kreia Hvidt har sladret til mig om, at der gerne skulle komme romantik i luften i dag herhjemme hos Axel og Sara, så det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Men på nuværende tidspunkt, der ser det ud til, at Axel han bare sidder og skriver lidt på en akademisk artikel og er sådan rigtig lærerkedelig.
Men Sara, hun er i gang med at få trænet. Det går hun jo rigtig, rigtig meget op i, så nu skal vi have hende til at træne ekstra. Okay, Axel, han går tidligt i seng. Måske skal der i virkeligheden ske et eller andet i morgen, siden han allerede er gået i seng. Sara, hun er blevet endnu bedre til fitness, og det kunne altså godt være, Sara, at du lige skulle sørge for at tage et bad, inden du gik i seng. Fordi hvis I skal ud og lave sådan kæresteagtige ting i morgen, så dur det altså ikke, at du lugter alt for meget af sved. Og du må nok også hellere udnytte situationen, så længe at vores baby Agnes, hun ikke græder. Jeg tror ikke rigtig, baby Agnes, hun skal med på de ting, som Sara og Axel, de skal i dag. Men der er ingen tvivl om, at Sara, hun glæder sig. Prøv lige at høre, hvordan hun synger i badet. Jeg tror ikke, hun ved, hvad det er, de skal. Jeg tror, det er noget, Axel, han planlægger, og så skal det sådan være lidt en overraskelse. Men at Sara godt ved, at de skal et eller andet. Sådan er jeg ret sikker på, at det er. Fordi nu går hun i hvert fald også i seng og ligger sig til at sove. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men lille baby Agnes, hun ligger og smågrønter over i sin vugge. Hun er vågen og ligger og laver søde babylyde. Og jeg tror da også, at Sara, hun drømmer et eller andet. Giv videre, om hun drømmer om den date, de skal have. For hun ligger der og klukler lidt sådan i søvne. Så der er da ikke nogen tvivl om, at det her, det skal nok blive en rigtig, rigtig hyggelig dag. Og Agnes, hun må jo blive passet af en barnepige eller et eller andet, mens mor og far skal ud. Sara, hun springer ud af sengen, så snart hun vågner, og står sådan lidt og venter på, at Axel, han skal vågne. Hun synes altså godt, at han kan tage at komme op i en fart. Axel, han skynder sig også at tage tøj på, og så ringer han efter en taxa, sådan at de kan komme afsted ud på deres date dag. Og det første, de skal, det er, at de skal dyrke noget yoga. Axel, han har prøvet yoga før, men for Sara, der er det her med yoga helt nyt. Og det er jo noget, Axel, han inviterer hende med på, fordi han sådan tænker, at det kan være noget, som hun kan ende med at blive rigtig glad for. Det er jo noget, der sådan styrker ens muskulatur og styrker ens holdning og sådan nogle ting. Og det er jo sådan noget, som Sara, hun går rimelig meget op i. Og så er det da bare hyggeligt, hvis de kan få sådan en lille tradition med, at de måske en morgendag i weekenden eller et eller andet tager hen og har sådan noget yoga-session sammen som par og sådan får trænet og hygget sig sammen. Det tror jeg altså rigtig, rigtig gerne, de vil. Jeg har jo et lovet Kreavit at sige, at hun har fundet det her spabad slash fitness på galleriet, og så downloadet det til sit eget bibliotek, så det er altså ikke et, hun selv har bygget. Og hvis der er nogen, der godt kunne tænke sig at få lige præcis den her bygning ned i deres spil, så må I skrive det under kommentarerne, fordi så vil Kreavit rigtig gerne fortælle jer, hvem der egentlig har lavet denne her bygning. Axel føler sig i et med sig selv, fredfyldt og i perfekt balance. Måske er det på tide, at han indrømmer, at han kan lide velvære. Det kan han helt sikkert. Jeg kunne også godt forestille mig, at Axel, han var sådan en, der gik op i sådan noget meditation og alle sådan nogle forskellige ting. Så helt sikkert, det skal vi da have Axel til. Axel, han har selvfølgelig også sørget for, at der er lidt forkælelse til Sara, så han har bestilt sådan en sportsmassage til hende. Fordi hun har altså klaget lidt over, at alt det her ekstra sport, hun har lavet her på det sidste, det har altså givet hende lidt ømme muskler. Og jeg tør godt sige, at denne her massør, han går altså til den. Det er altså ikke for sjov, er det jo i den kvinde. Det tror jeg, det er. Jeg tror, det er en kvindelig massør. Men hun går i hvert fald til den, fordi Sara, hun bliver altså rykket rundt i alle sine led, og det knækker og brager ind i ryggen på hende. Men altså, selvfølgelig så nyder hun det. Det er jo en gave, som Axel har givet hende, og det er hun selvfølgelig rigtig, rigtig glad for. Men sådan noget massage der, det er både ondt og godt, fordi man har det super, super dejligt bagefter. Og nogle gange, så er det sådan noget massage, hvor man næsten ikke føler, man kan mærke, at de rører ved en, der hjælper, og andre gange, så kan det være sådan noget her, hvor man bliver knækket fuldstændig igennem, som kan hjælpe en. Axel, han skal selvfølgelig også selv have en massage, så det har han selvfølgelig også bestilt. Det er en lidt billigere massage, han har bestilt til sig selv, og så er det ikke sådan en sportmassage, fordi han har jo dyrket sport igennem længere tid. Det er sådan en anden type massage, hvor han sådan får sådan noget aromaterapi. Det lyder sådan meget feminin, men det kan Axel altså godt lide. Jeg tror, at det der med at have været i sådan en husstand med 100 baby challenge, hvor der bare har været fart på hele tiden, at det har gjort, at Axel han rigtig godt kan lide det her med virkelig at slappe af sådan med yoga og med wellness og ja, sådan i det hele taget bare finde ro og god energi på den måde. Imens Axel han får denne her massage, så har Sara gået ud til denne her træningsmaskine, og der sidder hun altså og træner en lille bitte smule og får bygget endnu flere muskler op. Så det er ikke sådan, at hun tænker, at det er spildtid, mens Axel han er derinde. Axel selv
selv, han snakkede med nogle mennesker i fitnesscenteret, dengang Sara hun fik massage. Mm. Og så er der måske nogle af jer, der tænker på, hvordan er det lige med Axels arbejde? Skulle han ikke på arbejde i dag? Og jo, det skulle han faktisk. Men vi vælger også den her mulighed, man har hernede, hvor man enten kan vælge at tage på arbejdet, arbejde hjemmefra eller holde ferie. Og Axel han har taget fri i dag, for denne her dag, det er ikke sikkert, de har regnet det ud, men den er faktisk meget, meget speciel. Og jeg tror også, det er derfor, at Axel han sådan ligesom skal komme i sind, fordi der sker nemlig lidt inde i denne her sauna i dag, det kan jeg lige så godt sige. Og det bliver hit, det bliver meget, meget hit. Noget af det, det er noget, der måske kan komme babyer ud af. Så det må vi lige se, om det er det, der kommer til at ske. Jeg er godt nok lidt tidlig. Jeg synes ikke, Agnes er så gammel endda. I hvert fald så rykker de tættere og tættere på hinanden, og der bliver altså kysset og nusset, og Axel han giver Sara sådan en ekstra lille kærestemassage, og de har det bare så utroligt dejligt sammen. Det er blevet lige som Axel han godt kunne tænke sig. Han har planlagt denne her dag i månedsvis. Altså jeg tror næsten han har planlagt den hele tiden han startede maleriklubben dengang for at få scoret Sara. Og der er nogle af jer der har sagt at I synes at vi skal have afsluttet denne her maleriklub. Og det tror jeg ikke har ret i, for den har jo ikke så meget formål mere nu, hvor Sara og Axel, de er blevet par. Hold da op, og den larmer alt det der damperi der. Og Sara, hun får altså også lige nogle royalties på sine bøger. Ja, det er bare lidt hit det der. Jeg ved altså ikke, om det er sådan noget, man skal vise på en YouTube-kanal. Ej, Axel, du går da også helt amok. Men altså, Sara, hun er helt blød i knæene. Hun er fuldstændig solgt i forhold til Axel i dag. Og det er sådan set heldigt nok, fordi nu sker det nemlig. Det ganske særlige, som Axel han har planlagt i månedsvis. Og jeg ved ikke, om I synes, det er romantisk nok, men det er altså her, det sker. Sara og Axel skal giftes. Axel han frier til Sara på denne her kærestedag. Og selvfølgelig siger hun ja. Sara, der startede med at være denne her hårde, selvstændige kvinde, der ikke rigtig skulle have en mand inden for sine døre, hun er simpelthen blevet så blød i knæene, at hun bare ved, at hun skal tilbringe formentlig resten af sit liv sammen med Axel. Det er så dejligt med de to, det må man altså sige. Hun er stadigvæk en pige med ben i næsen, men der er da sket lidt siden sidst. Jo, men de skal også hjem til baby Agnes igen. Hun kan jo ikke være alene hele dagen. Og Sara, hun har faktisk rigtig, rigtig travlt med at komme hjem, fordi hun er fyldt med inspiration. Hun er fyldt med skrivelyst inspiration. Og normalt så skriver Sara jo børnebøger. Det tror jeg efterhånden, I alle sammen ved. Men hun har altså fået ideen til kroppens sprog. Agnete kan ikke forstå, hvad der sker den dag i den hede sauna. Alle hendes forsvarsmekanismer bryder sammen, da han kysser hende. Ej, Sara, hvor er det godt, at du skal til at skrive sådan en helt romantisk bog. Jeg kan godt lide den drejning, det tager med hende, Sara. Det kan jeg virkelig. Og samtidig så er hun jo stadigvæk sådan den, der samler byen omkring sig og laver alle de her forskellige sociale events og sådan noget. Jeg ved godt, nej, at hun er inviteret til loppemarkedet igen i dag, men jeg er helt sikker på, at det var Sara, der fik den der idé med det der basketball. Det er bare lige noget, der ligner hende. Axel han har godt forstået på vejen hjem, at Sara hun har fået den her idé, og han respekterer bare så meget at give hende fred og ro til at få skrevet på sin bog, og imens så kan han jo altså gå ind og male lidt. Han er i det romantiske hjørne, og jeg ved ikke, om I har set Bedunas video, for dengang de var på ferie, var det i Gran Canaria eller Karibien eller sådan noget, men det var noget med, at det var der Emil han friede til hende, og de havde jo sådan et maleri, de har sådan et maleri for den rejse, som sådan på en måde er det, der sådan skal vise deres bryllupsting, fordi de er ikke blevet gift endnu, men det skal de jo på et eller andet tidspunkt, så det var sådan et forlovelsesbillede. Ej, nu Agnes også vågen. Hun gider ikke, at jeg fortæller anekdoter og historier. Men derfor så tænker jeg lidt, at det her billede, det skulle op og hænge over Sara og Axels seng, fordi så kunne det sådan ligesom være deres forlovelsesbillede. Sådan lidt inspireret af det her med Beduna og Emil, fordi jeg synes bare, det er sådan en rigtig, rigtig sød historie. Axel, han tager også lige en kopi af det. Det har Kravit faktisk aldrig prøvet. Okay, det her, den her, hvad hedder det, kopi
ting, den bliver altså mindre værd. Og så ringer det åbenbart på døren. Hvem er det, der står derude? Åh, oh, det er Naja, der er kommet. Altså, lur mig, om Sara ikke lige har sendt en sms til veninden der. Det tror jeg da, hvis nok lige hun har. Og Axel, han tager sig ud på en løbetur, for han er udmærket godt klar over, at de her to piger, de skal snakke girls talk. Altså, der skal bare begyndes på bryllupsplanlægning. Jeg kunne godt forestille mig, at Sara, hun kunne gå hen og blive lidt af det, man kalder en bridezilla. Altså en, der går virkelig, virkelig op i alle detaljerne omkring ens bryllup. Og hvis der er noget, der er svært i Sims, så er det altså at få lavet et bryllup, hvor det går godt. Jeg ved ikke, om I ser Lille Sims i nogle gange, men når hun laver brylluppet, så sker der rigtig tit det, at der dør nogen midt i brylluppet og alt muligt andet. Men altså, de her to piger, de er allerede dybt, dybt i gang med den her bryllupsplan. Og Sara, hun er sådan helt op at køre af adrenalin, så hun kan sådan næsten multitaske samtidig med og sidde og sådan skrive noter til sin bog, eller også har hun åbnet et dokument til bryllupsplanlægning. Altså, jeg ved det ikke. Men jeg tror, at vi skal give de her to piger fred, og så må I jo komme med forslag, hvis I har nogen til det her bryllup. Som altid, tusind tak, fordi at I kiggede med her på Krevit i dag. Det var rigtig, rigtig hyggeligt. Jeg elsker Winden på naboerne, og jeg ved også, at der er nogle af jer, der rigtig, rigtig godt kan lide det. Men der findes altså også andre ting på min kanal, man kan se, og jeg har lige prøvet at linke det her. Jeg har haft lidt problemer med, at den her endscreen bliver længere end 20 sekunder, og så vil YouTube altså ikke rigtig lade mig uploade det, der skal uploade til den. Hej hej!